26. Det er din også, ikke? Jeg tror, det var 90 Både og knæt er Det er Mike P. til Ja. den. Du skyder 9C. Det er 6C. Så laver den der Mike P. til. Det kan godt være, jeg gjorde det forkert, men det der med at løbe den vej, det kunne jeg ikke lide. Jeg skød fuldt hus på alle dem. Eller nej, der var ingen C. Det kan måske lidt hurtigt. Jeg forstår ikke, altså som Ditlev, han skyder dem alle sammen om det nu. Are you ready? Stand by! Der stod